Jamen, jeg vil gerne anbefale folk at høre Lo Fang. Altså ikke Lo, det er ikke fordi jeg prøver at sige Fang, men altså F-A-N-G, så L-O mellemrum F-A-N-G. Og så med You're the One That Want, You're the One That I Want, og det er sådan et covernummer af den der, altså det altså af Grease sangen You're the One That I Want, men meget mere sådan sort. Og mega lyd, altså lydbilledet er helt vildt smukt. Og det er super inspireret af os i den næste single, som der kommer ud, er der også meget af det, som der er inspireret for den sang.